sidder vi her igen på en kantsten og spiser søvn og laver en morgenmad. Ikke fra Hawaii. I dag skal vi til et akvarium. Og hvis jeg ikke tager fejl, så er det faktisk det største akvarium i hele verden. Osaka akvariet. Som er et akvarium i Osaka. Hvad fanden laver hun her? What the hell? Jeg kan godt have den svømmer forbi igen. Nej, den er fed. Det er en ordentlig klappert. Nice. Lea hader krabber. Hun kan simpelthen ikke. Så er den der helt over til venstre. Han åd en fisk, der var på gulv. Så har jeg gjort mig fortjent til et koldt glas sved. Det smager her godt. Vi har lige været i 7-Eleven igen og købt lidt småsager til i aften. Blandt alle alkoholiske drikke, hvorved man skal være 20 år gammel for at købe. Og vi fyrte jo bare op. Asmas har ID med, så han lagde jo bare ud for os alle sammen. Og en dame, hun var sådan lidt, kan vi godt se det på de andre også? Så jeg var sådan, nej, det er kun mig, der skal drikke alt det der. Og det var 6 bajer og en soju. Eller en sake på en halv liter. Det er 6 halvliters dåser med 10% i. Og jeg havde ikke ID. Plus, jeg er kun 19, så jeg må faktisk ikke købe. Og hun er sådan, alle der skal drikke det her, skal have ID med. Og jeg begynder at snakke om, at det er sådan en long time. Og hun peger på Asmus, kan du virkelig drikke alt det der selv? Ja. Hej. Så, Long time. Ja, long time. Det bliver alle sammen drukket i aften. Vi er på vej igen. I dag skal vi til Nara. Og ikke Nara Sushi i Esbjerg. Den joke har vi lavet så ufattelig mange gange. Og der er lige en mindre togtur hen, så det får vi da lige ordnet. Og inden det, så ordner vi lige noget morgenmad hos 7-Eleven. Og så skal det hele nok blive godt. Helt sikkert det rigtige sted, for der er linet op med hjorte hele vejen. Der er skilte, der står pas på hjortene. Der er en mand deroppe, faktisk lige deroppe, som sagde, at jeg ikke måtte filme ham. Og det gør jeg så ikke. Nu filmer jeg bare, hvor han var. Og han solgte hjortekiks, som du kan fodre til de her hjorte. Og så bukker du til dem, og så giver du dem en kiks. Og det skal være skide godt. Så jeg har lige fået sådan en håndfuld hjortekiks her. Hallo, prøv lige at holde op med at slås. Hvorfor skal jeg opdrage hjorte? Jamen, du er så god. Buk for den. Det var flot. Og Lea har også fundet en. Ej, den skal gøre det ordentligt, jo. Prøv at bukke sammen med den. Den får bare hele kære. Det gør den bare. Den fortjener det også bare. Ej, hvor er det fedt, det her sted. Hello. Wow, det var vildt. Jeg synes altså, hun har nogle ret gode. Hvad fanden er du for en? Jeg fik opdraget den der til at lave et ordentligt buk. Nu skal I fandme da bukke ordentligt. Ej, for søvren, der er der et par hjort. Og han er hissig. Ja, så spis det. Ej, jeg bliver angrebet bagfra. Den her, den er lidt aggressiv. Fordi den bukker først, inden du har en kage. Og så bider den der, hvis du ikke giver den kagen. Bukker du til mig? Jeg skal nok. Værsgo. Hjortebukning i Nara Park.
Det er en nem 10 ud af 10. Kan klart anbefales. Ja, tilbage til bloggen. Nu er der en special episode, som mig som special guest, Alfred Jebsen. Ja, jeg er med på turen. Det er ham, der plejer at blogge normalt. Vi er lige venner at spise sådan i et baglokale, sådan en betonklods af en eller anden souvenirshop. Set i Bagsfalder var nok ikke de bedste steder for noget at spise, men vi tænkte, ved du hvad, det kan umuligt være slemt. Det var det. Du ved, hvordan sådan en 3 ud af 10 på Simons skala er rimelig wack, ikke også? Det her var en 3 ud af 10. Jeg vil aldrig spise der igen. Altså, jeg fik noget ris med noget æg på toppen, som var sådan halvflydende, og så noget kylling, som du ved, er værre end det, man får på sådan nachos, ved, på et eller andet briksted. Altså, det smagte bare fedt. Det smagte bare, som om man har taget alle de stykker kylling, som ingen andre vil spise, og så man putter det på min ris. Så det var ikke. Nu har jeg ondt i maven, og måske brækker mig lige om lidt. Så 3 ud af 10, thumbs down. Vi er i gang med endnu noget World Heritage. Der er sådan en lille fin rute her i Nara Park. Og det starter gennem den her store port. Og den skulle være lige godt 5 km lang, den her vandrerute. Der er hjorte hele vejen igennem. Hello. Det er nogle store træer, vi har engang her. Men, altså når du går igennem Slotsparken i Gram, så er det også det sidste, du ser på vejen ned. Og det skal Simon fra fremtiden nok lige fiske et billede fremad. Så snart jeg forlod mit værelse, så stod jeg ind i en unskippable quest, og jeg skulle handle med min mor. Skal vi ikke bare have en kalender? Det ligner... Ej, hvad er det? Ved du, hvad det er? Det er en kumquat. Det må du godt lige sige højere. Gulerødder er gode i Rema. Gulerødder er bedre i Rema end alle andre steder. Det var så lidt kummer. Jeg skal ikke tage billeder af de kugler der. Vi skal derhen af. Så har vi Simon fra fremtiden. Godt nok 31. december, så er der ikke nogen blade. Det der, det er fandme det samme. Så man er aldrig helt langt hjemmefra. Efter en lang dag i hjorteskoven, så er vi altså på vej hjem. Så er vi ellers alle sammen klar til at gå i seng. Vi er lortetrætte. I morgen skal vi til Universal Studios og møde op sammen med de 3 andre, der kommer. Ja, vi er fandme ikke færdige. De 3 andre, som også skal med. Uffe, Kummer og Tore. Og dem mødes vi med inde i Universal Studios. Og det bliver spændende. Det bliver rigtig godt. Vi skriver med det andet hold, som lige er landet i Japan. Og Thor får vi at vide, at han er lige blevet stoppet af Immigrationsservice, hvor han har taget en rullepølse mad med til Japan. Ja, altså 20 minutter inde i fucking Japan, han er allerede ved at ryge i fængsel. Altså, kom nu lidt. Det er ikke kraftigt, så Thor-agtigt, som noget nogensinde bliver. Ja. Og hvis han kan opnå det på 20 minutter, så skal vi bare se, hvad han kan gøre på 2 uger. Stay tuned. Vi er allerede mega sent på den. Man hører historier om folk, der stiller sig sådan, at de er i kø klokken 6. Klokken er 10:30. Og vi er ikke engang derhen endnu.
Ditte siger, at hun har set på TikTok, at hvis man er heldig, så kan man prøve 3 ting på en dag. Vi er i hvert fald ikke de eneste, der skal til Universal. Shit, mand. Der er lorte mange mennesker, der skal den her vej. Det bliver skide godt. Kæft, mand. Men jeg kan se skiltet. Universal Studios er Japan. Vi er i Universal Studio-land. Vi er ikke engang inde endnu. Men jeg ved ikke, hvad fuck der foregår. Der er en stor globus, der er rundt. Sådan en app, hvor man kan registrere folk og booke tider til forlystelser. Vi er her klokken 11:30. Vi har fået en tid til klokken 20:40. Det er klokken 20:09. Så der går lige en 8 timer, for at vi kan prøve Mario. Der er fri entré. Så Det gør vi bare. det siger måske noget om menneskemængden her i dag. Det der sker, det er, at det er begyndt at blæse helt vildt, og det lyner. Og hvad fanden er det? Ja. Og folk de begynder sådan lidt at skubbe og mase lidt. Men det gør jo ikke noget. Men jeg ved ikke lige, hvor længe jeg bliver her. Det regner kraftedeme med det. Jeg fik en advarsel på telefonen om, at der var risiko for oversvømmelse. Den her regn, den er fandme der vild. Og det lyner, og det tordner. Nu har vi købt Harry Potter regnslag, fordi det var lige det, der var. Vejret er ikke blevet bedre. Vi tager hjem. Efter det begyndte at regne, så køen til alting, den blev 3 timer lang. Og det havde jeg simpelthen ikke tålmodighed til. Men ja, vores næste hotel, det ligger i Kyoto. Det er et kapselhotel, så det bliver rigtig hyggeligt. Rigtig alene. I dag er en ny dag, og dagen efter, dagen før. Og vi er på vej til det Imperial Palace og den tilhørende park. Og det er 20 minutter på gåben, og det er bare afsted. Ja, vi kommer og udfører Tore med. Og det skal bare blive en god dag, uden de andre. No girls allowed. Wow. Så hvad er chancen? Spring i. You ought to know that I think we're one and the same. I don't think we could help it. No, I don't think we could help it. We don't talk much. Guess 'cause nothing has changed. And I'm not sure I like it. And I'm so tired of fighting. If I told you, you know how to go and break my heart in two. 'Cause I would anyways. We'd end up like always. You know me, you better show me that you can say it to my face. 'Cause you know it's the same. There's worse things I can take. Vi har lige været på Manga-museet, og det har været rigtig fedt. Det havde alt manga, altså lige fra tidens morgen. Du fik ikke lov til at tage nogle billeder derinde, og ikke noget video. Du fik bare lov til at sætte dig ned, og du kunne få lov til at læse alt. Det var selvfølgelig på japansk, så jeg kan ikke bruge det til noget. Jeg vil spise igen. Jeg har en lille date med Uffe. Og alle andre også. Og det her det er den billige restaurant. 3 mand for 1800. Det er dig, som du slår. Er det mig? Okay. Æg, katsudon og ris. Det er 35 kroner løjser. Det er fandme godt. Jeg fuckede op tidligere på rejsen ved at købe sådan en der her, der står chilling. Og vi troede det var alkohol. Og den smagte af helvede til. Men jeg har simpelthen fundet en ny. Og den ser lidt mere sød. Der er sådan en sød kat på. Ja. Nå, ja. Den smager jo ikke vemmeligt. Den er sur. Så jeg ved ikke lige, altså du forventer, at der kommer noget mere. Og så stopper smagen bare med at komme. Det er sgu nok, den får en 4 ud af 10. Kommet på en gentleman's club, hvor man kan få bløde pandekager. Efter 20 minutter ventetid på vores pandekager, så har de endelig taget dem op fra frost.
så er de fandme ready. Vi har fået sådan noget smør og sirup, og det skal bare blive godt, det her. Ui, jeg kan ikke engang lide sirup. De er lorte fluffy. Det er sådan en... Altså, det er jo bare en blød dejlig pandekage. Det smager pisse godt. Det skulle ventetiden være. Tommel op herfra. Gitte, hun er tilpas nationalistisk til, at hun lige spottede, at det her det var Royal Copenhagen, vi sad og spiste af. Yes. Du er aldrig længere væk hjemmefra. Nej. Vi er ude på gaden lige... Jeg tror ikke engang, det er 200 meter fra vores hus dernede af gaden. Og vi fandt et sted, der hedder Kabasa. Og vi har bestilt japanske burritos. Ikke fordi vi hader japansk mad, men fordi jeg rigtig, rigtig godt kan lide mexicansk mad. Det er ikke noget. Nej, for jeg har stået og brokket mig til kommer i dag, at det er en skam. Japan har verdens bedste toiletter, men det er intet mexicansk mad, der kan give dig turbo-diarré. Jeg vågnede klokken lidt over 7. Jeg havde bare ondt i røvhullet. Jeg skulle skide. Og skide blev der gjort. Toilettet blev straffet. De der japanske toiletter, de kan altså noget. Så sendte jeg for det der BD. Fik lige spult. Og så det skulle 2 stykker papir til, så var det væk. Fandme, der var vending machines med det hele. Og vi har lige været på den mega fede guided tur rundt i den gamle bydel. Og lige om lidt, der går ikke en halv time, så skal vi til tebrygning. Det er godt. Kommer det jo den rigtige indstilling? Min død sådan lige under skinnet. Hvor er det fint det her. On God. Og Uffe ligner der... For helvede. Og Lea, hun er bare så smuk. Ligesom hun plejer. Man så fucking drippy ud. Man så mega drippy ud. Og der var en dame, der vidste en masse. Teen smagte ikke særlig godt. Ja. Mig og Uffe kommer, vi lavede den der... Den smagte ikke super godt. Men det var rigtig fint. Skal nok ikke prøve det igen. Nu har man ligesom været der. Vi er i gang med Sweet Kiss fra en vending machine. Og det har kostet lige 4,7 kroner. Smager akkurat som Carlsberg Sport. Det er fucking lækkert. Det er en dejlig læskende drink, og den smager af druesukker. Så 8 ud af 10 for den. Det er sgu da lækkert. Og så the main... Ej, det ser herrens ud. Det vil jeg godt indrømme. Det ser herrens ud. Vi har bare plantet os. Ja, men vil du smage? Det smager mega godt. Nu er det ikke så varmt. Ja. Når det ikke er varmt, så smager det altså virkelig lækkert. Ikke noget dårligt ved det her. Det skal man prøve i Japan. Ny dåse. Det er mest glad mand. Det er sukkerfri fersken monner. Den har vi ikke i Danmark. Jeg har i hvert fald ikke set det endnu. Det er sejt. 10 ud af 10. Den smager faktisk rigtig godt. Ja, rigtig godt. 9 ud af 10. Så er vi alle sammen. Nu skal vi gå rundt i Kyoto og se på gamle shrines. Endnu en dag. Endnu et shrine. Endnu en dag. Og det bliver fucking fedt. Lad os prøve lige at sige yippie! Godt, så glæder vi os fandme.
Sig mig altså, hvad fuck er det, vi laver? Et ræb. Vi fandt et lille bitte hul i et blikhegn ude for et tempel. Så vi har lidt besydlet en helligdom, føler jeg. Det er min øresnegle. Så tragikomisk. At det er den falske rute, vi har taget. Og vi skulle have gået her langs åen. Virkelig smuk rute. Og sådan en lille Det er sød, smukt langs en hel masse templer og sådan noget. sød hyggerute langs templerne. De står endda her. Tempel. Til sidst, da jeg kom op, Så vi har besteget et bjerg fra et vildt skov. Været på randen til at græde. Flere af os. For noget, som vi ikke engang skulle op af. Det er en oplevelse. Skal vi gå hen til McDonald's? Vi ved, hvad man skal skrive. Vi var i den der bambusskov, og det lød sgu op til navnet, der var en skov med bambus i. Jamen, jeg skal lige... I dag skal vi ud af hotellet, og så skal vi rejse til Toyama. Den kan jeg ikke helt holde på, så vi laver sådan en Luigi. Pitstop! Og det virker bare. I stedet for fritter, så kan man vælge at få 5 stykker nuggets med. Nuggets, Big Mac, sodavand, 650 yen. Det er sådan 32 kroner, tror jeg. Det er den stil. Og det har vi selvfølgelig alle sammen fået. Godt så. Nu har vi været på Mac'en, og vi har shoppet. Og nu har vi købt billetter. Vi skal med den her tog, der hedder Thunderbird 27. Er vi landet i Toyama. Lige over på stationen. Daiwa Royal Hotel. Jeg kan fandme godt gå fremad. Og vi bor lige om på en sushi-restaurant. Det er oplagt aftensmad. Så vi gik ind i hotelrestauranten. Den er lige under hotellet. Og så sagde jeg til manden, at vi er 8 mand. Jeg har ikke nok hænder på. Så 8 mand. Og så kiggede han sådan. Det lige et øjeblik. Og så var han bare væk i en mega lang tid. Og han har så skabt sig selv i konferencerummet. Jeg tror, det er dyr sushi, det her. Uden sådan helt at vide det. Jeg tror, det koster mere end running sushi. Det her sushi, det er ikke super lækkert. De der, de er rigtig ulækre.
Og den er rigtig ulækker. Og Asmus, han tog bare den der... En blæksprut. Det er lille bitte blæksprut, så der er 5 konsistenser i den. En af dem med øjnene. Nogle af dem bliver armene, og så er der den store mave, som bare er fyldt med væske. Føj for helvede. Uffe og Ditte har bestilt det samme. Ditte gav op. Uffe, han er stedig. Så vi ved, der ligger en 7-Eleven lige 200 meter den vej. Jeg tror aldrig, jeg har været så tæt på at kaste op til. Jeg har ikke Jeg tror aldrig, jeg har været så tæt på at prøve. Men det, vi lærer lige nu. Og så lige om det går i 7-Eleven, og så vinder jeg. Nu er vi tilbage, hvor vi startede. Ja. Man kender det. Det er billigt. Det ikke virker. Det er ikke. Hvor skal man stoppe? Så er vi ankommet i Takayama. Vi er langt ude på Bøgelandet nu. De tager ikke engang de der metrokort, som vi ellers... De her Eco-kort. Altså, det er jo ikke en lille by. Der er 88.000 indbyggere her, ikke? Nu er vi på vej til sake-smagning kl. 12. Guided sake-tur med ham der manden om foran. Med påfuglet trøjen. Vi er alle sammen 20. Ja. Er han fuld? Det siger, han er fuld. Jeg tror bare, fordi han har asiatiske øjne. Så de er lidt racistisk i dag. Han spurgte, er alle over 20? Og så sagde vi alle sammen ja. Og så måtte vi jo godt komme i gang. Han er helt væk med øjnene. Men altså, det er også kun en god kok, han smager på maden jo. Thank you. Hvad? Hvorfor får en dårlig smag? Det gør jeg. Du er løg. Ja, jeg må ikke drikke det her. Løgner. 19 år gammel. Håber jeg kan snakke dansk. For fanden. Okay, kanpai. Kanpai. This is water. Det her, det smager ikke det ud. Ja, kanpai. Ja. Ingen pause, det er videre. Øj, det er lyst herude. Ja. Men det var en rigtig fin bryggeri. Det var en halv times rundtur. Og vi skulle smage det hele og vise os rundt. Og så har vi været i gaveshoppen. Det er sake-shoppen. Wagyu pin. Nom. Det var vildt. Det er lækkert. Man skulle næsten have mere. Vi har lige været i Takayama Green Hotel Onsen. Så det er det der spabad fra varme kilder. Og Takayama er kendt for det her sted åbenbart. Nu skal vi gå rundt i byen, finde det der lave. Indtil det sidste tog, det går hjem klokken 8. Og klokken er lidt over 4 nu. Vi har fundet en lille lokal perle. Altså vi 8 mand, vi fylder hele butikken. Og der er en lille sød menu på væggen. Ja, du er med. Det er godt altså. En lille sød engelsk menu. Og Lea hun var sådan, ja, jeg skal have en stor øl. Men den store øl, det er altså også bare en meget stor øl. Vil lige tage comparison? Ej, det er psykopatagtigt. Drengene, de spiser en medium portion ramen. Han ser stor ud. Og jeg tror, vi har fået tonkatsu. Og det er ret godt, det her. Det er ret godt. Uffe venter stadig på dumplings. Og de andre har også fået ramen. Det ser rigtig lækker ud, det hele. Men jeg tror, mig og Thor har vundet. For jeg kan ikke lide suppe.